Hej og rigtig hjertelig velkommen her til den første af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Er der noget af det, vi går og smider ud, som kan genanvendes? Ja, det kan det meste faktisk. Men der kan være nogle objekter, der er så svære at genbruge, fordi de er svære at skille ad, svære at bearbejde, at vi må stille et andet spørgsmål. Kunne det for eksempel være en slags byggematerialer? Fra en af vores naboer her til Dukker og Miniatyrværkstedet ved Kanal 6000, der har vi fået en hel masse ringbind. Vi har taget imod dem som en udfordring, fordi umiddelbart var det svært at se, jamen, hvordan i alverden skal vi komme til at sådan at få noget ud af det. Når du bliver bedt om at sortere dit affald, så bliver du bedt om at dele ind i nogle forskellige kategorier. Men der kan være nogle objekter, der simpelthen indeholder så mange forskellige materialer og svære at skille ad, at de måske er bedre som byggemateriale. Og sådan tænkte vi med ringbindet her, men der gik et stykke tid, før vi fandt ud af, hvad vi sådan lige kunne lave ud af det. Der er plastik i, der er papir og pap i, og så er der metal i, og det hele sidder rigtig godt sammen. Men den har også nogle funktioner. Den kan bøjes, og den er ret rigid i strukturen. Måske kunne man lave et slags møbel. Vi skulle have nogle møbler færdige til en gammel fiskerestaurant, der er med i vores juleshow til dukkerne her. Og der passede det lige med, at de her ringbind, de kunne blive til de her stole her. Der kan blive én stol ud af et ringbind. Og så gør spændingen i materialet, at stolen faktisk bliver ret stabil. Og det er fordi ringbindet har nogle folder, man kan bygge videre på. Det er jo lavet til at kunne bøje sig. Så kan man folde op under her og sætte nogle ben i her. Så det er én løsning og én måde at genanvende materiale på. Altså noget, der har kunne bevæge sig, som bliver til et statisk objekt. Et andet forslag inden for det her med genbrug handler jo selvfølgelig om, at vi kan bruge de eksisterende elementer til at skabe nye rum med og nye scenarier med. Og vi har besøg af Yvonne og Christiana. Christiana kommer fra Island, og det var derfor, vi kom til at tænke på det her med den gamle fiskerestaurant i Tofflavik. Ikke fordi Tofflavik eksisterer i virkeligheden, men fordi Tofflavik og meget af julemandens arbejde i juleshowet ligger sådan derude af omkring ude i Nordatlanten, hvor at Island også ligger, og Færøerne, som vi er meget inspireret af. De to steder, der sådan tilsammen giver den her idé om Tofflavik. Altså sådan et sted langt ude på havet, ude i Nordatlanten. Restauranter og caféer er jo ofte indrettet med genbrugsmaterialer, og sådan er det blevet mere og mere. Og heldigvis er der også gået sådan lidt sporty at se, hvad kan man bruge de forskellige materialer til? Kan man skabe et hyggeligt rum? Og det er jo sådan noget, man bruger rigtig meget på teatret, og som vi også bruger her i Dukker Miniatyrværkstedet, at de samme objekter bliver genanvendt. Og det er også derfor, at det håber sig op med tiden, fordi der kan være nogle objekter, der sådan er særlig gode at bruge i forskellige situationer. En palme, der for eksempel bliver brugt i en scene med nogen, der skal på Mallorca, altså ligesom teatret. Ah, hvor er der dejligt her på Mallorca, så er der en palme. Men den samme palme indgår måske også i stykket om sørøverne osv. Så på den måde kan et kulisselager bruges på rigtig mange forskellige måder. Og det skal vi se på den her gang, fordi Yvonne og Christiana kommer ind med to dukker. Vi skal møde Karen og Gunnar. Karen og Gunnar er to dukker, der er med i et stykke, der hedder En sang til dig. Og det bliver opført på Fredericia Bibliotek her i uge 35. Det er sådan mest henvendt til de mindste. Christiana underviser jo også i folkeskolen. Det gør Bonnie også, der er manuskriptforfatter og dukkebygger på det. Det er instrueret af Christina Neumann. Hun har også erfaring med at arbejde med børn. Men voksne kan også se med, og de ældre. Det handler om kærligheden mellem to mennesker og et langt liv. Du kan også få inspiration til at lave dit eget indslag, måske til Kolding Kulturnat, der fylder 25 år, hvor at rigtig mange foreninger og klubber går på loftet, som det hedder, efter sådan noget fra fortiden, man kan udstille. Altså det der med, at man udstiller noget fra sin egen forhistorie. De to dukker, Karen og Gunnar, har også deres egen forhistorie, og som en del af stykket i Fredericia, der bliver der vist nogle forskellige billeder. Og de billeder, dem har vi taget her i Dukker Miniatyrværkstedet med hjælp fra Asger Hansen, der er fotograf på det projekt. Og så er der Christianers mand, der pudser de her billeder op. Det er sådan nogle livshistoriebilleder.
Men det kan måske også være, at du har et projekt eller er med i en forening, der også har en livshistorie, og at I har lyst til at udstille noget til Kolding Kulturnat. Altså noget, hvor man kan se baggrunden, man kan se forhistorien. De forskellige genbrugsmaterialer omkring os skaber rum, det gør de på caféen. Måske kan man også have en restaurant, hvor der er mange genbrugsmaterialer. Og så kan man sidde og hygge sig der, og så er de her omgivelser med til at nære relationen. Så det er det andet forslag går ud på, altså det her med, at man kan skabe nogle rum ud af genbrugsmaterialer, som er fordelagtige for relationer mellem os. Altså ligesom når man går på caféen, så håber man måske på, at man kan finde en rigtig god samtale, eller nogen, man glæder sig til at se, eller sådan noget. Så det er sådan kvaliteten i relationen. Materien er relationen her i forslag nummer 2. Så kommer vi til det tredje forslag. I det tredje forslag, der går vi den modsatte vej. Nu har vi haft noget, der kan bøjes, som bliver statisk i stolen. Den her gang arbejder vi med noget, der faktisk er lavet til at sidde stille. Et stykke af sådan et rør her, at man bruger til isolering. Det er jo lavet til at sidde stille. Det er jo ikke meningen, det skal bevæge sig. Det skal isolere et rør. Det har vi fået over fra fitnesscenteret, det her. Og sådan en yogamåtte her, den ligger jo normalt sådan helt stille. Men det er elastiske materialer, som man kan bruge til dukkebygning. De kan komme til at bevæge sig. Og det her med dukkebygning, det er jo altid sådan et kompromis mellem, om musklerne i kroppen er slappe, eller om de er spændte. Fordi hele kroppen er jo levende på den måde, og det hele spænder og slapper af, og spænder og slapper af i et stort virvar. Det er meget komplekst at genskabe, og derfor er det meste dukkebygningen lavet på en sådan måde, at man finder et materiale, der sådan er halvvejs elastisk, altså ligesom dukkerne her på bordet. Noget skum for eksempel. Så det skal vi kigge på her i det tredje forslag, og du kan eventuelt lave et kostyme, eller en dragt, eller en figur måske, til Kolding Kulturnat, eller til Halloween. Vi skal arbejde med sådan noget flydende latex, og det er godt til zombie-kostymer og spøgelser og sådan noget. Men det er også et elastisk materiale, der kan bruges til enormt mange ting, og du kender teknikken. Fordi teknikken findes i papmaché. Så det er en form for papmaché med stofrester. Her i Dukker Miniatyrværkstedet ved Kanal 6000, der opdager vi forskellige grønne løsninger efterhånden, som vi producerer og deler dem med jer. Det kan være grønne løsninger i de daglige produktioner. Det kan være grønne løsninger til særproduktioner, som for eksempel årets juleshow her på Kanal 6000. Nu skal vi møde skuespillerne her på kanalen. Det er dem, der lægger stemmer til dukkerne, jeg har stående på bordet her bag mig, og de kommer her. Så er vi klar til at gå i gang her med at lave vores møbler til vores fiskerestaurant. Du kan arbejde med det i forskellige dukkespil. Det er også en slags legetøj, man kan bruge, hvis man har dukker og gerne vil lave nogle fine møbler, f.eks. til et teselskab. Det er en gammel fiskerestaurant, og måske kan du forestille dig, at man godt kan sidde og spise en dejlig rødspætte med kartofler med sådan et klassisk bord her. Vi har også sat noget dekorationsmateriale på.
de her stole, det var jo dem, der var lavet ud af de her ringbind, som vi fik af en af vores naboer. Og nu starter vi lige med at bearbejde ringbindene. Vi skal have løsnet de der nitter der. Dem kan du løsne med en hobbykniv, og så kan du tage det her metalelement ud. Der bliver noget materiale af metal til overs her i den første proces, hvor vi skiller ringbindet ad. Men fordi vi arbejder med et dukkespil, der også foregår i rummet, så kunne man måske lave sådan noget spændende indretning med en støvsugerslange eller sådan noget, altså føre nogle rør igennem de her holdere her, og på den måde fortælle og vise med billedet, at her er en kraftoverførsel, der er så voldsom, at der simpelthen skal sådan nogle holdere til. På den måde kan man bruge forskellige dele, forskellige greeblies, og bygge dem ind i dekorationer for at gøre dem komplekse at se på. Og så kan man male dem bagefter. Nogen siger, at farve kommer før form. Farve kommer før form. Det betyder, at farven er dominerende. Og det, vi først og fremmest lægger mærke til, det, vi først og fremmest føler i billedet. Og det er jo en kæmpe hjælp, når man så maler møblerne til sidst. At de ikke er blå længere og har alle de her komplekse overflader, men at de bliver ensartet i farven. Det samler objektet og gør objektet mere komplet. Nu starter vi lige med at skille de forskellige ringbind ad. Her i anden afdeling, der arbejder vi videre med vores møbler til fiskerestauranten fra Toflevik. Vores opfundede by ude i Nordatlanten, hvor at Christiana også kommer fra. Yvonne og Christiana er på besøg her i studiet, og Asger hjælper. De skal have taget nogle billeder til et dukkespil, der hedder En sang til dig. Det er en form for genbrug, hvor at Yvonne og Christiana går på opdagelse i dukker- og miniatyrværkstedet, og finder nogle forskellige objekter, der kan sættes sammen til en livshistorie i billeder. Det er relationen, der er i fokus her. Det er relationen, der er emnet. Det er relationen mellem dukkerne, der er vigtig. Den skal dukkeførerne lære noget mere om. Altså, de har deres egen relation til dukkerne, men de skal også lære noget mere omkring samspillet og noget mere omkring dukkernes baggrund, hvor de selv digter nogle forskellige historier op. Du kan tænke over, hvordan genbrugsmaterialer kan fremme relationer. Altså for eksempel, hvis vi sætter os ind på en hyggelig café, hvor der er brugt mange genbrugsmaterialer. Så kan det være, at stemningen bliver sådan lidt mere afslappet. Så kan det være, at vi får gang i den gode samtale. På den måde er genbrug også fordrende for vores relationer. Vi kommer til at tænke på nogle ting, vi har oplevet i livet. Vi kommer til at tænke på fortiden, og vi kommer til at tænke på, hvordan fortiden kan bruges ind i fremtiden. Her kommer Yvonne og Christiana. Ja, så er det, så er det hver person, der har en hånd på kniven. Ja, sammen. Vi skal skære sammen. Til daglig er jeg folkeskolelærer. Går i en skole i Horsens, der er Ebergskolen. Der har jeg min helt lille klasse, starter jeg sidste år med første klasse, og nu tager jeg dem imod dem som anden klasse. Og jeg har dem til alt. Næsten. Undtagen matematik, tror jeg. Og så jeg har også gruppe islandske børn, hvor jeg underviser i modermålsundervisning, fordi jeg kommer fra Island.
Og jeg har også haft noget med andet sprog, eller andet sprog, som det hedder. Vi holder meget godt fast i min familie og med min søn, men vi har blandet rigtig meget af det danske og islandske. Men det går an på, hvem man er som familie. Ofte stemt, det er blandet, eller blandet familie, dansk blandet familie, så forsvinder lidt af det islandske, og også sproget forsvinder også lidt. Men dem, som har, eller ligesom, ja, nu er det kun mig, men min søn er bare med min søn. Nu er han voksen og flyttet hjemmefra. Men vi snakker altid islandsk sammen, og det har vi altid gjort. Du kunne fortælle det her med, at vi har dukketeater på Fredericia Bibliotek i U35. Mm-hmm. Ja, vi er med Dukkulekhus og Bokasapnene i Fredericia i september. Wow, det lyder godt. Hvis jeg holder den i, du kan godt se, det er godt. I U35, der har vi et stykke dukketeater, hvor vi er dukkefører. Ja. Christiane Yvonne. Og jamen, vi har arbejdet på det her siden hvornår? Jamen, vi mødtes første gang der, var det ikke i maj eller sådan? Ja, jeg tror, det var maj også. Så det vil sige, før sommeren, der gik vi i gang, og der var dukkerne meget sådan rå. Ja. Det var sådan grundform mest til en dukke. Ja. Ansigterne har hele tiden været der. Det har de. Ja, men alt andet, det har sådan skiftet form undervejs. Og det er fordi, når vi har arbejdet i projektet, så finder vi ud af nogle hensigtsmæssigheder og noget, der er uhensigtsmæssigt. Yeah. Og det gør sådan, at vi har skiftet hånd, hvad for en vi havde fri, og så havde vi den anden fri. Fordi vi styrer hovedet med, og jeg har min venstre hånd i dukkens hoved, så jeg kan kigge til siderne og jeg har op højre. Og ned. Ja. Og så har jeg min højre hånd ind i et ærm her. Og jeg har min venstre. Så vi kan også holde i hånden en gang. Det kan vi nemlig, ja. Jeg hedder Gunnar. Og jeg hedder Karen. Ja. Og dem har vi bare taget med. Ja. man begynder sådan så småt i stykket her, fordi det bliver et stykke, hvor det er de små ting, der tæller. Vi skal ikke bruge ord. Nej. Vi skal bruge lyde. Ja, jeg kan haha. Ja, eller eller... Man kan godt fløjte, ja. men det er helt minimalistisk udtrykt, mimisk nærmest, bortset fra, at de kan ikke lave mime med ansigtet. Nej, det er sådan men det er handlingerne, ja. Det er handlinger, der er mimiske. Ja. Men det er jo meget snart, og det er sådan, som dukkerne ser ud nu, der har de fået gipsarm. Det er noget nyt, og det vil vi ikke afsløre, hvorfor. Nej, man skal ind og se et stykke for at finde ud af, det skal man. Hvorfor. Men der er en god grund til det. Og derfor så har vi skiftet arme undervejs, fordi vi fandt ud af, at det var vigtigt, at vi kunne holde ved hinanden. Ja. Når vi leger med dukkerne, eller? Ja, det gør vi jo. Så finder vi ud af at løse de her udfordringer, der har været. Ja. Også hvordan det er bedst at have hånden her i nakken på dem. Og ja, halsen. Den har vi fået lidt om mange gange. Halsen var lidt for lang, så de var meget sådan, så lidt arrogant ud. De skal jo kunne bøje deres hoved, uden at det bliver... unaturligt, altså mere end menneske faktisk kan. Det skal sådan være sådan de ting, der virker rigtige. Først og så plus, at det skal være tilstrækkeligt fast alligevel. Så når vi fører, at vi så kan føre dukken, hvor det får løs imellem. Så når man drejede hovedet, så var det kun hovedet drejet, og så var der en død krop nede under. Så det er sådan noget med, at det skal hænge sammen med kroppen dernede. Yeah. Og vi har også en postkasse på, som har en rigtig stor rolle i stykket, selvom den bare står der. Ja. Ja, og så har vi et kæmpe skærm bag os, hvor det kommer billeder op. For eksempel de billeder, vi har lavet i dag. Ja, i dag der har vi jo været i fuld fart her, fordi vi skulle jo lave det her. Ja, helt liv for det her par her. Med bryllup, rejse rundt omkring. Vi har været i Paris, og vi har været i Venedig, og alle mulige. Så vi har også været ude i pyramiderne i Egypten. Så vi har nået... På Hawaii. Hawaii. og vi har bare hygget derhjemme. Lave havearbejde. Det er jo sådan ligesom... kan man sige, når man leger med dukkehus? Det er nemlig det, ja. Har du også haft dukkehus? Ja. Jeg fik aldrig... Det er rigtigt, du går, men jeg laver det selv. Så kan man indrette en stue, som vi har gjort, og så skal der lidt
på bordet noget. Mm-hmm. Der skal altid gå på bordet og noget at drikke. Kaffe. Jeg havde alle møblerne til Barbie og Cindy. Havde du? Mm-hmm. Og det havde jeg så ikke. Ja. Men du er huset. Ja, jeg havde huset. Madmøbler. Men det var så mindre. Ja. Men det er bare sådan, ligesom også noget så helt simpelt som de her påklædningsdukker, som man kalder i pap eller papir. Ja, de, man, der, ja, de var også nogle gange i ugeblade. Så kunne man klippe dem ud. Eller hvis jeg ikke lige kunne finde nogen, så kunne jeg også på en modeblade. Så de her modeller, så kunne man jo bare klippe dem ud. Og så lave et eller andet med, hvor de er altid, altid snak. Ja, yeah. Jeg laver også selv tøj til mine, vi kalder dem dukkeliser på islandsk. Så jeg kunne altid havde dukkerne, de der papdukker, og lægge dem på papir, og så tegne rundt om deres form, og så farvelagde jeg tøjet og lave det til dem. Kaldte I dem dukkeliser? Ja, det gjorde vi. Jeg ved ikke, hvorfor, men det gjorde de. Dukkeliser for mig, det er sådan et lidt barnligt ord for, hvis jeg vil sige til et barn, når skal dukkeliser sove nu? Men det er et begreb, altså mere fast begreb. Det er et begreb, det er pap. Det er dem? Ja. Og dem kalder vi så. Og jeg laver også rigtig meget sådan noget klemmedukker. Klemmeteater. Så hvad bare helt almindelige tøjklemme, som jeg tegnede på. Og så har jeg snor og noget stykke stof foran. Og så laver jeg sådan, putte klemmerne på og lader dem spille stykke til min søster. Nej. Og det er også brugt i for eksempel første og anden klasse. De også lavet sådan, de synes det er vældig hyggeligt at lave. Men er det ikke også noget med, at det er noget historisk set, at dukketeater, jeg ved for eksempel H.C. Andersen, han har jo også, han lavede jo også dukketeater. Mm. Yeah. Og det var faktisk hans far, der lærte ham det. Mm. Så man kan sige, hans fantasi, eventyrverden, den startede med dukketeater. Mm. Og det var hans far, fordi han var jo skrædder. Yeah. Så han syede jo tøj til de her påklædningsdukker. Mm-hmm. Og så var der de her kulisser, der var bygget op og malet flot. Og det var H.C. Andersen selv med til at dekorere. Og den ligger sådan godt og vælget halv minutter. Så kan han lege lidt med Photoshop. Ved du også, så kan han... Er det så rigtig fint? Bonnie har lavet... Det bliver forestilling til mellemtrin. Det kommer en klasse... Det er rigtigt. 4. og 5. klasse. Og så udskolingsbørn, 7. Var det nogen af hendes, der kom der? Nu ved jeg ikke om det. Hun er også lærer på en skole i Fredericia. Men nej, jeg tror ikke, det er for hende. Det er sådan, at kommunen betaler for forestillinger, og så kommer der nogle klasser eller børnehaver. Og, men vi snakkede jo også om, at faktisk så synes vi også godt, stykket det kan bruges på et plejehjem. Det kan det også. Ja. Så det kunne være rigtig godt komme, eller tænke os at komme ind og lave. Det er ikke ret tit, de får dukketeater der. Nej. Og det kan alle godt bruge. Og croissant, og kurven. Og sommerhat. Det er det med at slå sig og falde. Det er sjovt, i gyldig for gammel du er. Ja, det er det med at skride i bananen. Ja. det er altid sjovt. Det er sjovt alle steder. Ja. Det stykke er jo lavet sådan, at det alle kan... Det er underholdt af det, selvom de ikke forstår de samme ting på samme måde. Men vi har også, at det er lidt ærgerligt, at jeg glemte hunden, men den er rigtig sjov og sød, og at den laver noget sjov og søde ansigter og sjove ting. Og det er det samspil mellem manden og hunden, det bliver nogle sjove ting, som jeg ved, at børn vil synes, det er rigtig, rigtig sjovt. Det er det, og så er der nogle sjove ting, hun laver også, når hun kommer ind på scenen. Ja, mellem de to. Mellem de to, hvor de laver en lille gøj-og-gokke-scene. Hvor han er lidt mere sådan tilbageholdende og generet. Ja, og mens hun er lidt mere så det har de sådan, flørtende. Det er sådan lidt sjov ping-pong der. Ja, hvor han bliver lidt skrækket en gang imellem, og hun. Og det synes børn er sjovt. Ja, det er nogle følelser, de kan forstå, men vi har jo også snakket om undervejs. Forstår børn det her, eller er det for trist nu? Altså, skal det gøres lidt glad igen? Altså, det er meget sådan følelsespekter, det er også. Hvor det skal ikke være sådan, at man går ud med en depression bagefter. Nej. Fordi det er noget af det er lidt tungt. Ja. Trist. Men det er det, at Bonnie også vil være god til at komme med, at det kommer de triste scener. Men så bliver de glade, og det bliver sådan et eller andet positivt, der kommer med, og så bliver det brydt op med noget grin og sjov. To tilbage. Så den var tilbage nu.
Vi vender tilbage her i anden afdeling med mere fra den her fotosession med dukkerne Karen og Gunnar. Nu skal vi til det tredje forslag inden for genanvendelse. Og det er det her med at lave figurer. Eller dragt måske. Dukken er bygget op i nogle forskellige lag, og du kan arbejde med din figur eller din dragt i sådan forskellige lag. Det tager en 6-8 timer om at blive støvtørt, og cirka en 12-13 timer om at blive sådan helt tørt. Alt efter hvor meget du kommer på naturligvis. Så du skal sådan lave det i lag. Og du skal nok sætte tid af i en størrelsesorden, der er lidt længere end sådan bare lige et weekendprojekt. Fordi det tager nogle timer at bygge de der sådan lag op. Men du kan arbejde med det på samme måde, som du arbejder med papmaché. Altså du laver en eller anden form, og så bløder man nogle materialer op. Her er det stoffet, vi bruger. Og så kan man sætte det sammen med gummilatex. Hvis du skal bruge det til en figur, der skal være meget bevægelig, eller en dragt for eksempel, så kan det være, at strukturen indeni skal være lavet af noget skum, eller noget, der sådan er lidt blødere. Her bruger vi nogle skummaterialer, de her isoleringsrør over fra et af de lokale fitnesscentre. Dem fik vi fat i. De er rigtig gode. Og så er der et stykke yoga-måtte her. Det er to forskellige skummaterialer med to forskellige slags elasticitet. De stiver af, men ikke helt. Man kan stadig godt bevæge dukken en lille smule. Processen her, den er sådan lidt beslægtet med det, der hedder drapering inden for syning. Altså noget, hvor man arbejder på en gine, man sætter nogle stykker stof fast, finder ud af, hvordan de trækker i hinanden. Trådretning har også noget at sige, selvom du arbejder med gummilatex, fordi det har noget at gøre med, hvordan materialet trækker sådan rundt omkring på figuren. Det var alt, hvad vi havde at byde på her i den første af to ugentlige udsendelser fra 24 timer med Raven og Troy på Kanal 6000. Men bliv hængende, fordi vi vender tilbage her i anden afdeling med mere fra dukker- og miniatyrværkstedet. Vi skal videre med møblerne til fiskerestauranten. Vi skal videre med den her fotosession med Karen og Gunnar. Og så skal vi videre med den store figur i skala 1-1. Tak for denne omgang. Tak fordi du kiggede med. Vi ses om et øjeblik. Ha' det godt så længe.